Hej, Folkens. Hej. Vi kan ikke se mig. Nu kan vi. Kan vi ikke? Nå, men i dag skal vi sådan lave en bimbo challenge. Og ja, vi tænkte bare sådan, og meget vi har begyndt at gøre det lidt. Og nu vil vi gøre det lidt mere. For jer. Så I kan se, og vi bruger det der, og så har vi 50 forskellige. Nogle er ikke der. Og så kan vi prøve at vise jer det op på kameraet. Og jeg starter. Ja, okay. Så viser vi har så en, hvor der står, hvad det er med. Vi siger bare, hvad det er. Ja, og så viser vi det lige op til kameraet, så I kan se det. Og så, ja, ellers... Ja. Vi begynder. Jeg starter. Ja, vi har ikke glas vand. Han har ofte vand her, men jeg har bare ikke glas vand. Vi begynder. Jeg prøver lige igen. Det er række 6. Nej. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den her, det er nummer 1. Så er det nummer 10. Nej, nummer 10. Ja, det er så nummer 10. Nej, det er nummer 9. Det her, det er nummer 1. 10, 9. Og den anden på den orange. Wow, på den. Okay. Og så fik jeg 1, 2, 3, 4, 5. 10, 5. Hvad er det? Det er... grøn te. Jeg fik grøn te, folkens. Og jeg er ikke særlig vild med te. Og det er den. Så I kan se den. Jeg tror ikke, I kan se den, for der er ikke særlig meget lys. Prøv lige at passe på. Og jeg kan ikke lide særlig godt te, men nu prøver jeg. Vi har hørt. Hvad var det? Han kunne ikke lide. Så, nu er det Alfred. Okay, det virker fint, Martin. Det var bare lige en tester for at se, hvordan det virker med kameraet heroppe. 10. 10. Wow! 1, 2, 3, 4, 5. Nej, 10, 2. Nå, 10, 2. Ja, det er nej, vanilje. Jeg har noget på en... Han kan ikke lide vanilje, så... Jeg kan ikke lide vaniljeslik. Det er pisse dårligt. Og det får han nu. Så. Han går til skolen. Ja, der kunne jeg lige... Det kunne vi godt se, at han ikke kunne lide. Nå, nu er det min tur. Hvis det var nummer 10, så... 9, 8. Jeg fik nummer 8. 8, 2. Og den har vi allerede fået. Nej, det er den der. Nej. Hvad er det? Det er meget stærk banan. Der er ikke stærk, så der er smag banan. Der er meget smag banan. Jeg kunne lige tænde lidt mere lys. Så skal jeg hen og der. Ja. Prøv lige vent. Men ad. Så vent lige på Alfred. Han skal lige tænde en varme, så der er lidt mere lys. Så nu har han lige tændt lidt mere lys. Kig lige på den der. Meget bedre. Meget. Så nu kan man da meget bedre se nu på den der. Den er på nummer 9. 9. Oh shit. Eller 10, undskyld. Nej, 10. 9. Er den orange ikke 10? Nej. Eller jo, men den var på lille. 1, 2, 3, 4, 6. 5. Nå, 5. Nej, 6. Nej. 5 så. 5. 9, 5. Fuck, plus ned! Han får hele tiden jordbærmarmelade. Jeg kan ikke så godt lide den for det, så det er lidt irriterende. Men jeg elsker den i hvert fald. Martin, kan du overtage for mig? Yeah! Yay! Så får du bare en mega dårlig en bagefter. Vi skifter sådan lidt hele tiden. Nu er det min tur. Wow, det ser lækkert ud nu. Ja. Sådan der, det var det sidste, vi skulle tjekke. Så I Ja. kan se os begge to. 10. 10. Nummer 1. Nej, hvad er det? Hvad er det? Hvor fuck er den?
Det her. Dræb den, der smager sushi. Grebfrugt. Jeg hader den. Og jeg er klar. Lækkert. Det smager sushi. Nå, den kan jeg ikke lide. Ja. Måske skal jeg være her. 3. Alfred, man kan nemt se det hernede. 3, 5. Nej. Shit. 3, 5. 3, 5. Creme. Jeg har altså 3. Cremeslik. What? Så er det sådan noget sur slik, og så er det cremet. Må jeg være med til at spise den? Den er dårlig. Det er min tur. 3. Jeg skal lige prøve den der creme. Det smager fint i starten, og smager efter. Jeg tror egentlig, at det smager. Så er det dig, Martin. Ja, min tur. Nummer 1. Nummer 1. Nummer 9. 5, 1. Eller 5, 9. Det der var nummer 1. Nej, 1, 5. Nej, 1, 4. 1, 4. Hvad er det? Nej, 1, 5. Den er lidt med. Men meget i hvert fald. Ja. Fuck. Smørpopcorn. Altså smørpopcorn i jelly beans, det smager fucking ulækkert. Så. Ja. Hvis du havde fået den, så var det knust ananas. Og vi skal ikke lugte hans ånd. Hold kæft, det lugter dårligt bag. Martin. Hvis du havde fået den, der er godt, det er knust ananas. Det er vores yndlings, tror jeg. Fordi vi elsker ananas. Det er Alfred. 3. 3. 1. 3. Nej, jeg er 3. Hvad er det? Hvad er det? Nu kan ikke vi hvad der. Blåbær. Han fik blåbær. Lækker. Min tur. Min ånden dufter ikke så dårligt. Det går min. 5. Række 5. Række 5, 4. 3, 4, 5. Nej, 5, 5. 1, 2, 3, nu. Nej. Så skal du tage den der til højre for dig. Hvad er det for en? Prøv at gå op i. 5, 5. 5, 5. Chili mango. Jeg fik chili mango. Men du skal være lidt uheldig, for der var der den med tandpasta. Ja, jeg var lidt uheldig, men vi ses. Okay, folkens, kan I godt lide baggrundsmusikken? Ja. Jeg skal lige... Det er chili. Jeg går lige på toilettet hurtigt. Jeg skal også tisse. Folkens, vi ses om lidt. Vi skal lige noget. Hej. Igen. Jeg skal desværre hjem nu, så... Hvad? Hvad snakker du til? Hvad? Kamera. Min mor, hun er lidt... De bøbsemænd.
Kan mig og Martin godt sove sammen på fredag? Jeg stopper de video, mand. Hej hej.